Hej, velkommen til den her video, hvor vi lærer at stå på hænder. I kan lige se lidt, eller I kan se på mig, hvad vi skal lære. Ja, Agnete starter lige med at vise, hvad det er her, I skal lære i dag. Så det er det her, I skal lære i dag, at stå på hænder op ad et træ. Så hvis I allerede er gået i gang med at se den her video, så må I endelig ikke stoppe. For vi skal jo lære at stå på hænder op ad et træ. Så ja. Vi starter med lidt opvarmning. Så der tænker jeg, at vi skal I bestemmer jo egentlig selv, hvad I vil lave opvarmning. Men vi starter bare med nogle sprællemænd. Ja. Det gør vi lige. Jeg skal lige på toilettet. Okay, nu har hun lige været på toilettet. Og jeg skal også lige vende lidt snørbånd. Ja, vi vender lige tilbage, når hun er på sit snørbånd. Okay, nu har hun på sit snørbånd. Det var meget vigtigt, det går hun ikke. Så går vi egentlig i gang med opvarmning. Så vi starter med nogle sprællemænd. Vi viser bare lidt sprællemænd til dem, I ved det. Dem skal I bare lave til 20 af, ikke? Altså sådan, det her er en sprællemænd. Når I sådan kommer til at få lidt sved på panden. Sådan her. Ja. Dem skal I bare lave cirka 10 eller 20, eller... Så kan I også løbe på stedet. Og bare så det. Det kan I gøre. Hurtigt. Det skal I gøre i 1 minut, fordi det skal opvarmes. Så kan I lave, det her er bare nogle forslag, I må selv bestemme. Ja, I skal bare, så kan man lave englehop. Det er sådan ret. Fordi så lærer I på, altså hvis man er god til at hoppe, så er man altså også god til at sparke fra, når man skal stå på hænder. Så det er lidt en fordel, hvis man kan hoppe højt sådan. Ja. Og så kan I lave skihop. Og det tænker jeg, at man kan bruge, altså nu kan jeg bare nogle forslag, hvad man kan bruge til. Så når man skal stå på hænder, så skal man jo ikke stå på hænder sådan her. Så man skal stå på hænder sådan her. Og så hvis man så laver skihop, så kan man sådan, I skal til at gøre det her med hænderne, men så. Ja, så det er skihop god til. Ja. Men vi vender lige tilbage. Vi vender lige tilbage. Ja. Hej. Okay, ja, nu er vi tilbage igen. Nu siger vi bare, ja. Nu tænker jeg, I er nok opvarmet, så jeg tænker, vi går i gang med at øve lidt. Ja, altså, vi lærer jer ikke at stå på hænder uden væg, for det kan vi desværre ikke selv. Det vil vi godt kunne, men det kan vi ikke. Så, vi lærer at stå på hænder op ad træ, fordi der var ikke lige nogen væg i nærheden, hvor der også var et sted, jeg kunne sætte min telefon. I kan starte med at finde en marker. Jeg har fundet hende her, den gode seje pige. I skal bare finde en marker. Ja. Det kan lige meget om det er jeres mor, jeres far, jeres lillebror, jeres lillesøster, jeres storebror. Ja, bare en eller anden. Altså en der er på gaden, der kan sådan bære en, der sidder og bærer, ikke? Ja. I kan starte med trillebør. Ja, vi starter med trillebør. I skal jo have, altså I skal være stærke i armene. Ja, I skal jo starte stærke armmuskler, hvis I skal stå på hænder. Så Agnete går lidt tilbage. Så kan I se, at hun bliver meget stærk i armene af det. Og man, altså det hjælper os altså, I behøver ikke gå, imens I kan også bare stå. Og så skal I cirka gøre det i 1 minut, fordi så bliver jeg trænet jeres arme. Altså, I skal ikke bære den anden i 1 minut. I skal stå der, fordi I skal jo lære det. Okay? Og hvis I er 2, der skal lære det, så kan I bare bytte rundt. Ja, men har vi opvarmet nok nu? Ja. Så tænker jeg... i gang med. Ja, vi starter lige. Ja. Øvelse 1 til at lære at stå på hænder. Øvelse 2, hvis vi også triller trillebør med. Det her det er en ret god øvelse. I skal stadig have en marker. Så vender du dig, Agnete. Så I kan se, måske er det bedre, hvis I gør det sidelæns. Og så går Agnete op på hænder. Og så holder jeg hendes ben. Så skal du cirka stå der i 10 sekunder, hvis du kan det. Det er den første øvelse. I kan øve den så mange gange I lige vil, hvis I gør det bedre. Men, så hvis man ikke kan komme op til den anden marker, hvis nu for eksempel man gør sådan her, men kommer til at gøre sådan her, og den anden marker ikke... Og jeg kan jo ikke nå hende så skal I øve jer på at sparke op. Så skal I skal bare tænke på, at det er nogle af drengene fra jeres klasse, eller hvis det er en dreng, så er det nogle af pigerne fra jeres klasse. I skal bare sparke væk. I er sure på dem. En eller anden I ikke kan lide. Det behøver ikke være nogen. Eller det kan også være, ja, det kan være alle. Så sparker en eller anden I ikke kan lide. Ja, så sparker I bare så hårdt I kan, så
Men I skal ikke sparke sådan her. Altså sådan, Okay, altså og det viser lige. Vi skal sparke, altså sådan, hvor det ene ben går op til at svinge rundt. Sådan her. Så det er virkelig surt. Og det andet, altså, fordi man kan ikke gøre sådan her. Man kan ikke komme op. Det er nemmere, og så... Det er nemmere. Sådan, så det er derfor, vi lavede skihop. Det kan sådan hjælpe lidt. Og det er også en fordel, hvis man kan gå i spagat. Det er en fordel. Det var bare noget, hun sagde for sjov. Der var bare lige en klokke, der ringede for vores skole. Ja. Vi skulle bare lige stoppe, så I lyder det der dyng og lidt anderledes, ikke? Nå, man skal gå i gang med at lære. Så jeg har faktisk, eller der er en øvelse her. Så, medmindre I har et negativt 3, ikke? Så kan, okay, vi har et negativt 3. Nej, vent. Så prøv at stå på hænder op ad den. Så kan jeg gribe om det, jeg kan det. Det kan jeg. Sådan her. Og så kan jeg ligesom holde fat i hende, så hun ikke falder ned igen. Så det kan I også øve. Det er ikke sådan en mega god øvelse, men det kan I gøre. Det er godt, vi bliver meget taktiske. Altså, hvis nu man ikke har kommet op, det har jeg altså sagt før, men... Altså, så skal I bare tænke på, at I suger på. Bare sparke. Ligesom. Og jeg har prøvet den øvelse med nogle andre, og testet den, og den virkede faktisk ikke. Og den vil sikkert heller ikke virke på jer. Men sådan... I skal virkelig føle, at der er nogen, I suger på. Og hvis, ligesom, hvis I nu ved det her, så skal I ikke gøre det her. Så er I jo ikke sure, hvis I gør det her. Hvis I er sure, så gør I det her. Og det er ligesom også, hvis I laver et krafttræning. Det kan man også lave sådan på en måde. Hvis du stiller dig ud her. Altså sådan, du på en måde snurrer rundt sådan indtil jeg står der. Altså sådan. Og så holder hun mig her, fordi så hjælper hun også med, at jeg står altså, og kommer op. Og så kan I gøre det her, for nu er I blevet rigtig gode, tænker jeg. Så ikke for noget, vi har ikke øvet det her. Så kommer hun op her. Så skal vi gå lidt tættere på Agnete for mig. Og så kan man lige gå ud af siden og sætte hende op ad træet. Lige til stående op ad træet. Så skal man altså gøre det her. Og så er det, og der er en sidste øvelse, fordi nu sætter jeg lige lidt på, fordi så man kan også lære at stå på hænder uden en væg. Fordi så du tager fat i mig, når jeg går op her. Okay, og så sætter du den ene hånd imellem mine ben. Kun den ene. Og så er det, man selv på en måde skal holdes. Og så er man faktisk, prøv at give slip. Ja, så er man faktisk lært at stå på hænder uden en væg. Og så skal man bare lige lære at holde balancen lidt længere tid. Nå, men det var ikke lige det, vi skulle lære her. Så Agnete. Og nu er I blevet rigtig gode. I har lavet alle øvelserne og flere gange og alt muligt. Og så kan I... Undskyld. det siger vi bare lige var et fraklip. Vi tager den lige om igen. Okay, sådan der, det var bedre. Har du stoppet den? Nej, det er ikke. Det var også et Nej, vi skulle lave på den fan. Okay, så lukker Agnete op. Så har I lært det her. Ikke? Så deler jeg den her video. Og husk at give et like, hvis I har lært det. Husk at like og subscribe. Og subscribe, hvis I har lært det. Og abonner. Ja, det er det samme. Ja, okay. Subscribe, hvis I har lært det. Og subscribe, hvis I ikke har lært det. For det gør mig og Agnete. Og I må også godt skrive en besked til os. Og mange flere klæder. I må også godt skrive i kommentaren, ja. Så tusind tak, fordi I så med. Adios, amigos.